Hey, hvad så? Inden du ser den her video her, så skal du hjælpe mig, fordi at Team Albert er blevet nomineret til en filmpris. Det er fuldstændig sindssygt. Det er Robertprisen, en af de største priser, og jeg håber virkelig, at I vil hjælpe mig. I skal hoppe ind og stemme på Team Albert nede i linket på Blockbuster. Jeg lægger et link. I skal bare hoppe ind og stemme. Det er gratis. Man skal ikke logge ind. I skal bare klikke. Gør det lige. Det er mega nemt. Du klikker ind på hjemmesiden. Blockbuster. Nej tak, jeg vil kun stemme. Ruller ned. Der var den. Stem på Team Albert. Lad os lige gøre det. Hop ned og stem, så vil jeg blive så glad og være evigt taknemmelig. Så skal lige siges, at den her video er fra i sommer, fordi jeg tænkte, at I skal have noget sol og varme, og jeg glemte at redigere den, så I får den nu. Kig, det går ikke med alt det sne. Så lad os hoppe tilbage i tiden. Godt, vi ses. Hey! Kom så, Krill. Hvad ser du ud på at høre mig, Christian? Vi er simpelthen taget til verdens største waterpark. Der står kun Mallorcas største vandpark. Vi siger bare, det er verdens største vandpark. Velkommen til verdens største vandpark. Prøv at høre, det her det bliver sindssygt. Jeg har været her for 5 år siden. Seriøst? Ja, det har du da aldrig sagt til mig. Jo, jeg stod lige derovre. Jeg har prøvet alt lortet, men nu skal det prøves igen. Der er sikkert nogen, der kan huske, at jeg prøvede The Red One. It was a wild motherfucker. Kalle, der er en rød en, og den er sindssyg. You gonna die. Kom med. Så kan vi se det hele. Og så har vi også Kalles kæreste med. Kalles kæreste. Vil du sige hej? Du skal også filme din kæreste. Hej. Vil du sige hej? Hej. Og nej, det er ikke min kæreste, det er Victorias veninde. Vi har sgu da betalt for, det er din kæreste. Er du klar, Kalle? Nej. Prøv igen. Er du klar, Kalle? Ja. Yeah. Vi skal lige tjekke, om du er høj nok. Ja, høj nok. Du skal være høj end ham. Tror jeg. Er du klar til vandland? Jeg er så klar. Glæder mig. Glæder mig. Nej. Vi skal prøve vilde rutsjebaner. Det er crazy. Er du høj nok? Næsten. Det her, det er de sygeste rutsjebaner i hele verden. Der er Congo River. Banzai. Grand Canyon. Vi skal prøve hele lortet. Verdens største vandpark. Der er kortet. Der er kommet en ny, der hedder Tsunami. Tsunami. Jump. Det skal nok blive godt. Vi er kommet ind nu, vi har fået håndklæder. Christian han har fået... Det kan vi ikke sige. Kan vi sige det? Ja. Det er et McDonald's håndklæder. Nej. Nice. Nu skal vi simpelthen ind og prøve nogle vilde rutsjebaner. Jeg glæder mig ikke så meget. Jeg er bange. Vi hopper over og prøver første ting. Kom. Man må ikke være over 10 år gammel. Jeg er ligeglad, Christian. Altså, jeg skal prøve den her nu. Skal du med? Nej, det er okay. Jeg holder mig Christian, her. Christian, hold den her. Han sagde, jeg var stor. Nu sprøjter vi lidt på Krill. Nu er vi kommet til den her sindssyge vandforlystelse. Krill, den der bananen, den er sindssyg. Vi skal rundt og prøve jo. Ja, du skal prøve, ikke? Du skal også prøve. Nej, jeg filmer jo. Vi kommer ind, Krill. Vi skal prøve. Vi har betalt 300 kroner for det her. Sindssygt. Jeg siger en der. Fucking fuck, Krill. Vi skal prøve den første forlystelse. This one. This one. Hopper du med? Er du waterpark? Er du klar? Hvor du? Skal jeg lade være? Ja, okay. Jeg skal prøve den nu, jeg glæder mig. Kom, kom, kom. Det værste ved vandpakker, det er, at der er nøgen meget kø. Sådan er det. Hun er meget lille lige nu. Lad os prøve den. Hva, Krille? Krille? Ja? Er det fedt, det her, eller? Nej, det er... Hej. Skal vi ikke ud og prøve nogle rigtige forlystelser, eller hvad? Jeg tager den lige en omgang. Hej. Hej. Vi ses. Fedt. Hej. Hej. Så hygger vi. Hej, drengene. Så er der vilde drenge. Jeg skal ikke kamera i vandet. Nej, jeg vil hellere over på noget vildt. Hej, boys. Hello. Where are you from? Scotland. Scotland. I'm also from Scotland. Hey. Welcome from? To Mallorca. Germany. You're Dutch. Dutch, yeah. De tror, jeg er tysker. Dutch, how did you get on in the World Cup? I don't know. Hej, drengene. Nu bliver det lidt nøje med det kamera her. Hvor er Kalle? Kalle? Hej. Ja, de tror, jeg var tysker for fanden. Kalle, nej. Kameraet var ved at ryge i 4 gange. No. Der var nogen, der troede, jeg var en tysker. Og så var vi ved at få ordentlig bank. Hvorfor? Ja, for de ville smadre mig alle de der. Nu skal vi jo prøve nogle rigtige rutsjebaner nu. Eller karuseller, hvad kalder man det? Man kalder det bare rutsjebaner. Hvad er rutsjebaner? Let's get to it. Vi skal prøve nogle rutsjebaner. Kom nu, Krill. Bare løs din arm op sådan her. Kom så. Kom. Inden vi prøver nogen som helst syge vandrutsjebaner, ikke? Det er for sindssygt. Vandlegeplads. Hvad står der? Det må være en halv meter høj. Nu hopper jeg ud og viser, hvordan man virkelig er i et vandland. Skal du med? Nej. Okay, kom. Det er sådan små børn. Det var ikke så sjovt. Den der er nøje sjov. Og det lover jeg for, jeg prøver den nu. Hej. Den her, den bliver crazy, det jeg lover for. Vil du sige et sidste ord til mig, Kalle? Hvis du dør, så tager din YouTube-kanal. Nej.
Det var ikke vildt nok. Den får 0 stjerner. Hvad vil du gerne på, Kønne? Jeg tænker, den der drage dernede, det ser sjovt. Dragon? Ja, den lille der. What about the snake? Nej, den er for stor. Så tager vi dragen. Vi skal finde pigerne. Jeg tror, vi har fundet din kæreste, Krille. Hende her. Hej. Hej, Krilles kæreste. Hvad laver du? Nu laver vi lige en meget hurtig Q&A med Krilles kæreste. Er vi klar? Hvornår blev dig Krille kæreste? Hvor bor du? Hvor gammel er Krille? Hvad er Krilles livret? Kan? Jeg kan godt lide din kæreste. Ja, det kan jeg også. Så godt, det er min kæreste. Er I klar til den her? Nej. Kan I holde den her? Kom nu her. Hal, kom nu. Du skal også. Nej, nej. Okay, hvorfor? Nej, jeg gider ikke. Krille, er du en kylling? Ja. Alle ser nu, at du ikke gider. Ja. Seriøs, vil du ikke godt komme med? Nej. Ej, Christian, for her. Det er jo vildt dårligt stil. Yes, people more 115 can't. It's not good. So we cannot try it. Okay. Der var du heldig, Krille. Vi må ikke prøve den. Så heldig. Så nu tager vi en villa. Ja. Krille, hvad er det, du står og siger til os? Tak, noget som helst. Pia, gør lige noget ved ham. Han er din kæreste, du må lige... Hvad? Nej, jeg drukner dig. Christian, han er ikke med at prøve den her. Krille, vil du ikke? Nej. Hvorfor? Nej, nej, nej. Krille, han tør ikke. Jeg prøver den med Emilie. Ja, ja, ja. Til GoPro, så prøver vi... Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi må ikke filme derop. Så vi gik ned. Så er det heldigt, Krille. Hvorfor må det ikke det? Jeg var for grim, sagde de. Vi prøver den her, så laver vi race, så ser vi, hvem mig og Emilie kommer først. Altså, jeg tænker, at den, der vejer mest, kommer nok først. Og hvem er det? Ja, det finder vi ud af lige om lidt i hvert fald. Det gør vi. Hallo! Du gør, Emilie. Krille! Du ved godt, at du ikke kom først, ikke? Så du, hvem der kom først? Ja. Men jeg kom først ned. Du ja. Først. Hvad var det, du sagde, Krille? Åh, den, der kom først, var den, der vejer mest, måske. Det var sjov nok, men vi skal prøve noget vildere. Krille? Se, Albert, det er det her, jeg snakker om. Hvad er det? Dragen. Er dragen den vildeste? Den vildeste af hele pakken, 100%. Skal I med, piger? Ja, jeg tør ikke. Det er dragen. Det er det vildeste af hele pakken, der. Er det det? Det er det, 100%. Er der ikke børn, der tisser her? Jo, mange. Krille, så er det det vildeste jo. Ja, det er fuldstændig sindssygt. Vi har fundet den vilde nu. Der er den, Krille. Nice. Vi har fundet ud af i dag, at Krille har en lille bitte smule vandskræk. Det er fordi, jeg engang blev spyttet i hovedet af en fugl, og så var jeg ved at drukne af det. Så sådan noget der skal man ikke lave sjov med. Det er faktisk ikke sjovt. Vi går derop. Vent, Albert. Nå? Er du høj nok? Er jeg høj nok? Vi går sgu ikke det der. Vi gør det alligevel. Kom. Jeg forstår godt, hvorfor du ikke tør den her. Den er meget vild. Den her er fucking vild. Vi ses, Krille. Jeg håber, far gjorde dig stolt. Jeg er så stolt af dig. Så er tid til noget lækkert. Åh, oh, nej. Hvis du køber 2 øl... Så får man en hat. Så får man en hat. Skal vi have en hat, eller skal vi have en hat? Ja. Ja, vi fik den. 300 kroner for 2 øl. Just to the family. Hello, family. Yeah. I'm a cowboy now. Prøv nu at høre, vi fik virkelig en treasure der. Vi fik en hat, og vi fik 2 kæmpe øl. 2 kæmpe øl. Nu siger du vi. Jeg kan ikke lide øl. 2 øl til dig. Jeg skal drikke 2 af sådan nogle her. Det er lige nu, man godt kunne bruge Anton. Så bunder vi den. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Vi giver til de fattige. Hello boys. We have buy a big one. Do you want this? No, we're good, thank you. No drugs, only alcohol. Never have it. Will you have it? Yeah. For free? If cheers. Så har vi givet til de fattige. Cheers. Nu har vi fået en lille øl. Hej. Okay. Han er der. Yeah. Hej. Det er bare det mest mærkeligt i hele verden. Så du det? Ja. Yeah. Vi gav den ene øl væk, gjorde vi. Vi var gode mennesker. Fuck, han var sød, mand. Han var cute. Nu ser vi, hvad der sker i Vandland. Kan mærke, at vi skal ned og lege lidt. Der er vand over det hele. Cowboy, drenge! Cowboy! Hej. Hej. Hej med dig, mand. Er du dansker? Ja. Man må løfte op. Yes, ja. Vi har fået en dansker, mand. Er min cowboy hat nice? Ja. Yeah. Nu kan jeg mærke, nu er vi kommet i cowboy stemning. Hej, man. Will you try my cowboy hat? Det vil han ikke. Du må ikke græmse på små børn ond. Ej, det er lige for mange. Bare forkert. Hvor kan jeg finde nogle små børn? Der har vi bier, drengene. Do you drink my beer? You are. Drink what? My beer? Wait, from? England. We're from Denmark. Alright. England boys. Nu tager vi lige en deep swim. Sorry. I'm a cowboy. Cowboy. Fuck, hun er sød, hende der. Hi. Love you. I love you. You love me. Yeah. De er jo forelskede med her, pigerne jo. Nu skal vi over til det til boys. Hi boys, I'm making a YouTube video. Hello. Hola.
Så vi har fundet nogle drenge, man. One million views. Say hi. Hi. Where are you from? Scotland. Scotland. Oh. Can I jump here? Det er fedt, det der. Albert Dyrlund. Dyrlund. Animal Farm. And you can find me. Rowdy. Hi. High five. Can you help me up? Okay. Kæft, mand. De var søde, de fyr der. Howdy, cowboy. Så er der cowboy, Albert. Hej. Hej. Cowboy. Fedt. Folk er med på cowboy-ting. Det kan godt være, at de skal være med nye ting, du ved. Albert Cowboy. Hej. Hej. Hej, sorry. Oh, sorry, it's okay. Fuck, hun er sød, hende her. Hej. Are you single? Yes, but I'm only 14. Oh, you're only 14? Okay. Sorry. Yeah, sorry. Yeah, okay. Bye. Hej. Ja, okay. For fanden da. Hun var 14, ikke? Vigt for fanden. Ej. Jeg troede fandme ikke, hun var 14. Det snyder kraftedeme, mand. Daddy D var lige ved at lave damer. Han var lige ved det. Cowboy. Howdy. Howdy. You also drink two beers? No, I drank two beers, yeah. Yeah, I only drank one. But you drink two? I drank two, yeah. Okay. Where are you from? Danmark. Han drak to øl selv. Det kan daddy ikke, det der. Han var crazy. Er du dansker? Kom nu med her. Vi har fundet en dansker, mand. Hvad hedder du? Oliver. Det er Oliver. Er du single eller hvad? Nej, præcis. Prøv nu her. Pia, skriv til Oliver. Hvad hedder du? Nej, jeg er ikke single. Nå, du er ikke single? Nej. Nå, lad være med at skrive til ham for fanden der. Lad være for fanden. Se, hvem der er kommet. Krøllemanden. Hvad skal der hen? Hej, hej. Får I lavet nogle gode pizza hen? Pizza. Victoria? Så er vi klar. Krill, må jeg virkelig godt låne din kæreste at tage en med op og prøve den her? Nej. Jamen, vi gør det, kom. Okay. Hej. Hvem kom først? Det gjorde du. Jeg kom først! Ja, så du er den fedeste. Jeg tager hovedet i midten. What up? Hej! Hej! Cowboy boy. Hvad får den nat? Du vil prøve med cowboy hat? Ja. Selvfølgelig, mand. Her. Tag den. Se op. Ej, kom. Ej, for fanden da. Hvad laver du, mand? Det er min. Det er helt sygt, det der. Så han tog min hat. Så er det. Var der ingen, der lige stjælte en hat? Ja. Så for sagde. Så, Krill? Ja? Tror du lige, jeg fik kysset med din kæreste op i forlystelsen? Eller tror du lige, nej, det tror jeg ikke. For så ville du jo ikke stadig være i live. Nå, ja. Vil du høre noget rigtig trist? Hvad? De har lige sagt over højtalerne, at de lukker. Nej, hold nu kæft. Det er rigtigt. Folk er på vej hjem. 100. Drenge, det er dig, der tog med hat før, ikke? Ja. Lukker de nu? Ja, det tror jeg. Er I real? 10 minutter, tror jeg. De lukker nu? Ja. Puh, kan vi sige puha til Krille? Puha! Puha! Det er ikke min skyld. Puha! Hvad er det, Krille er? Taber. Ja. Det var sgu ærgerligt. Det var ærgerligt på at høre, de lukkede. Krille havde ret. Puha! Hvorfor får du folk til at sige puha? Ah! Nordic cowboy! Og prøv at høre, det var pissegrinerne vand i Aqualand. Krille, hvor mange stjerner giver du ud af 10? Jeg havde jo diarré, som du sagde til folk, så jeg kunne jo ikke prøve at tage. Nej, men... Jamen, jeg giver det en stor 10'er. På udseendet. På udseendet. Prøv at høre, jeg giver det en stor 9'er. Fordi der var... vi ville gerne have kysset med nogle piger. Ej, får du klar. Så nu må vi kysse med jer. Giv et like, hvis I synes, det var grineren. Husk at abonnere, hvis I ikke har gjort det endnu. Tryk på klokken, så kan I dukke op ligesom ham her. Det er ikke mig. Nå, nej, det var ikke mig. Det var ikke dig. Vi ses, Aqualand. Vi slutter. Boom! Kys din sko. Hej. Hej.